blev grundlagt i 1949 som en frivillig butikskæde, da den lille gruppe materialister så sig sammen om at foretage fælles indkøb og kalde deres virksomhed for Matas, som senere hen er blevet til et aktieselskab. Matas står for Materialisternes Aktieselskab. Samarbejdet blev en rigtig stor succes. Matas har kun én gang haft et underskud, som var på 24,5 kroner. Det var det allerførste år af virksomhedens historie. Matas går ind for en kvalitet til en rimelig pris, og deres motto er, det gode råd gør forskellen. Matas har en bonusordning, som går ud på at skabe mere værdi for kunden ved at give dem point på deres Matas-kort, hver gang de handler for et bestemt beløb. Ved dette loyalitetsprogram, som i øvrigt er gratis, får du følgende: en nedsat pris på nogle kampagnevarer, point til at kunne handle for på Klub Matas' hjemmeside, du får lov til at deltage i nogle konkurrencer, du får yderligere rabatter på de forskellige butikker, som Matas har et samarbejde med, og så får du også invitationer til nogle Matas arrangementer rundt omkring i Danmark. Det marked, som Matas befinder sig på, er business-to-consumer markedet, da de køber varer fra eksempelvis Chanel, Maybelline eller Hugo Boss, for at derefter kunne sælge dem videre til kunderne. Matas har også deres egne produkter, det mest kendte er Matas-striberne, derefter har de også Plaisir. Men virksomheden står ikke selv for at producere de mærker. De får dem selv produceret hos en producentvirksomhed og andre steder rundt i Danmark. De befinder sig i skønhedsbranchen. De er markedsledere og har 38%. De konkurrenter, Matas har, er ikke en stor trussel for dem. Deres største konkurrent er Sephora. De har lidt af det samme koncept. Det er bare en tand finere, med mere fokus på make-up og parfume, og henvender sig lidt mere til damer. Hvis vi går lidt længere ud af skydeskiven-modellen, som vi har brugt, ser vi blandt andet MAC og The Body Shop, som har en lidt mere snæver målgruppe og kun har fokus på ét produktkategori. Men til gengæld specialiserer de sig for de enkelte kategorier, som er stor trussel for dem, den del af målgruppen med en lidt højere indkomst. Målsætningen i denne kampagne er at skabe mere salg og skabe loyalitet blandt deres kunder. I takt med at det mere intense marked fra blandt andet Sephora har planer om at slå igennem på det danske marked, er det vigtigt, at de sørger for, at deres nuværende kunder ikke skifter over til konkurrenten, som f.eks. Sephora. Det er vigtigt for Matas at få solgt flere produkter ved at få kunderne til det omfang, at de ikke får noget retur. Dog er det også, at de skaber et større kundesegment, da de differentierer sig i forhold til deres konkurrenter ved at kunne tilbyde konkurrencer og events, som også skaber loyalitet. Først og fremmest er dette marked og Matas' målgruppe kvinder. Det er i hvert fald deres primære målgruppe. Dog i en aldersgruppe, som ikke er helt definerbar, da den er målrettet efter mange forskellige aldre af kvinder. Hvis den skal laves en indsnævring af målgruppen, bliver det i en aldersgruppe mellem 25 og 50 år. Det er en meget bred målgruppe. Markedet er for personer, der går op i ens udseende. Hvis man tager fat i Minerva-modellen, kan målgruppen placeres i det violette segment. Her kan man typisk finde mennesker, der blandt andet sætter pris på materialisme og selvtillid. Dette kan forklares ved, at man ofte køber makeup for at styrke sin egen selvtillid, og man kan sige, at makeup er en meget materialistisk ting. Udtryk for, at dette er kun medlemmer, som får del i attraktive tilbud, og på den måde lokker man kunderne til. Når Matas tager kontakt til deres kunder for at gøre reklame for deres produkter, sker det typisk gennem deres tilbudsavis. Tilbudsavisen består af mærkerne, som Matas selv har, som kunne være striberne, men der er også andre mærker som f.eks. Chanel og L'Oréal og Hugo Boss. Der er jo også reklame for Klub Matas samarbejdspartnere. Derudover sender de også nyhedsbreve ud med forskellige tilbud til dem, der har tilkoblet deres mail til e-mail-listen. Her vil de modtage sværtilbud og events. På de fremlagte kvantitative data, som Matas har fremlagt, kan det ses, at mellem 2010 og 2012 er der kommet over 1 million nye medlemmer til Klub Matas. Derefter kan vi konkludere, at der er relativt mange
mål på befolkningstallet i Danmark og taget i betragtning af Matas' målgruppe.